Velkommen til Storydays 2020. Et lyd- og billedunivers skabt af Mofibo og People's Press. Rane. Hej. Hej, er du klar til at skulle med ud på en lille rejse? Ja, ja. Det er det, jeg tænker, vi skal nu her, fordi det er jo, det snakkede vi også lige om, inden vi kom ind i studiet her. Det er jo en hård tid, det her, altså for folk med udlængsel. Alle grænser lukker ned. Vi kan ikke rigtig komme nogen vegne. Det skal vi så alligevel prøve at gøre her i løbet af den næste time, hvor vi skal snakke om... Vi skal snakke om ekspeditioner. Vi har jo begået en lille bog sammen. Nej, det passer ikke. Vi har begået en stor bog sammen. Som lige har fundet vej ud i verden her. Ja. Den skal vi snakke om i dag, og som sagt, vi skal på en rejse. Vi skal et godt stykke tilbage i tiden. I første omgang vil jeg gerne tage dig med tilbage til 1991. Ja. Og jeg vil også gerne tage dig med et langt stykke væk fra Danmark. Hvis vi bevæger os sådan 7-8.000 kilometer i... Det må være sådan en øst-nordøst-retning, tænker jeg, sådan cirka. Ja. Så kommer man til Republikken Sakha, til Jakutien, som er det her kæmpe, kæmpe område over i Sibirien. Det er på størrelse med Indien. Det er, det er 70 gange så stort som Danmark. Og der er næsten ingen mennesker derovre. Det er et fuldstændig øde sted. Et sted, hvor man altså virkelig er langt væk fra alting. Ja. Du var jo 20 år dengang. I 1991, Rane. Yeah. Og så sidder du så og kigger på et kort, og så kigger du på det her område, og så tænker du, der skal jeg hen. Yeah. Hvad havde du egentlig gang i? Jamen, det var sådan en... det lyder jo egentlig mærkeligt, og det var det i og for sig også. Men altså, min tvillingbror Jesker og jeg, vi havde ligesom allerede fra, jeg tror, vi var 10 år eller noget af den stil, så havde vi skulle besluttet os for, at vi ville være opdagelsesrejsende. Og det er jo sådan lidt svært i en verden, som i hovedtræk er opdaget. Ikke? Men vi begyndte os ligesom at forberede os mod det her ved at tage jagttegn og tage til Lapland og gå rundt der i fjellene og træne os selv og prøve at lære at bruge sextant og alt muligt andet. Ikke? Men så da vi går i 3. G der, og det er jo helt tilbage i 1990, så sker der jo noget over i Rusland. Ikke? Gorbachev er ved magten, Rusland begynder at åbne sig. Og så lige pludselig for første gang, tror jeg, så tænker vi sådan, gud, men hvad fanden er der egentlig derovre? Altså det der enorme område, som Sibirien jo er. Store arktiske områder, som er fuldstændig ukendte for vesterlændinge og i virkeligheden også for mange russere, fordi det har været lukket områder. Ikke? Og så begynder vi altså at planlægge en ekspedition, en kanoekspedition simpelthen, hvor at vi skal flyves ud med kanoer i helikopter. Vi går ind på Nationalmuseet og møder en inspektør derinde, der hedder Rolf Gilberg, ikke, som er, det var dengang, at forskere, de havde tid til at tale med almindelige mennesker, fordi de ikke blev målt og varet i hovedet og røv. Så han bruger tid med os og siger, ja, og vi spørger ham, er der ikke et eller andet, har du ikke noget litteratur på nogle af de mennesker, der bor der? Og siger han, jo, der er den her gamle bog fra en, der hedder Valdemar Jokelson, som var forvist til Sibirien under zaren i slutningen af 1800-tallet og skrev, altså en bog om et lille jægerfolk der hedder Yukagierne, og den hedder The Yukagierne, The Yukagais, Tongues. Og så hiver han den her elgamle bog ud af hylden, ikke? Og den sidder Esker og jeg og studerer og staver os igennem de her ting. Og så beslutter vi at sige, okay, vi vil sgu prøve at få fat i de her, møde de her Yukagier og finde ud af, hvad der skete med dem. Og vi arrangerer den her ekspedition, vi får fat i nogle ekskommunister, som har kontakter over i Rusland, og vi får fat i igennem dem, altså et firma, der har slået sig ned, et nyt firma, privat foretagende, som har slået sig ned i, altså russisk foretagende nede i Irkutsk, nede ved grænsen til Mongoliet. Og de tager den her opgave på sig, og de finder to folk, der skal med på ekspeditionen, to russere, en pelsjæger, som ligesom skal holde os i live, og så en religionshistoriker, som i og for sig bare på sådan en selvmordsmission, hans kone er skrevet, så han vil bare dø. Og Esker og jeg annoncerer sig efter to danskere, og det bliver en skovfoged og en eksløjtnant, og vi, det udgør så ekspeditionsgruppen. Men altså, prøv at høre, I 20 år på det? Ja, vi er 20 år, I får sat sådan en ekspedition sammen, I får sat sådan en folk sammen, og en kano-ekspedition til... Ja, altså en, helt ude i ødemarken.
egne i Sibirien. Altså, jeg husker, da jeg var færdig i gymnasiet, der tog jeg til London og arbejdede på en bar. Og jeg tror ikke, min mission den var så meget andet end at se noget andet, end det, jeg var vant til og møde nogle mennesker. Det er jo en ret vild drift, den der. Altså, kan du prøve at sige lidt mere om, hvad det er, der driver jer der? Ja, jamen det var det. Altså, det var en kæmpe drift dengang, og det var det i mange år af mit liv efterfølgende. Altså helt ind til... Altså for nogle ganske få år siden i virkeligheden, ikke? Altså helt ind til midt 40'erne, levede jeg jo i og for sig af at rejse ud i verden og bo med indfødte folk, og primært Sibirien, ikke? Ja, hvad er det for en drift? Altså det, man skal forstå, som er så fantastisk, det er jo det der med, at du ankommer til et område, hvor det bedste kort, der eksisterer, er i målestokken 1 til 1 million. Ikke? Altså, det er det, hele verden er afbildet i, ikke? Du har ingen anelse om, hvad der er der. Du padler ned af floder, som kun er blevet betrådt af jægerfolk og rensdyrhyrter, og der er faktisk nogle områder i de her ødemarksområder, som måske ikke engang nogensinde er blevet betrådt af menneskefødder, ikke? Så det er den menneskelige nysgerrighed, som ligesom er drivkraften, ikke? Det er i sin ekstreme form. Du ved, hvad er der derude, ikke? Hvad er der? Altså man ved ud at vende nogle sten. Ja, ud at vende nogle sten, ikke? Og så er det jo selvfølgelig kombineret med det der med du skal leve i ødemarken, du skal kunne overleve, du skal kunne jage og fiske undervejs, ikke? Fordi du har ikke proviant nok med til en hel rejse. Det er umuligt at have i kanoerne, ikke? Så man kan sige, der er jo også det her usikkerhedselement inden, som jo er fascinerende. Især når man er en ung dreng der i begyndelsen af 20'erne, ikke? Hvordan kan vi klare os, ikke? Og det der med at wrestle med den vilde natur og alt det her. Så der er sådan et overlevelsesaspekt i det, og så er der et nysgerrighed. Ja, det er der, ikke? Aspekt også, fordi... Altså, det er det ikke, men så vil jeg sige, at hen ad vejen, så kan man sige, så blev det mere og mere tydeligt for mig, at det, der blev det væsentligste, det var jo egentlig den her indfødte befolkning. Altså, det blev jeg meget fascineret af. Altså, Esker og jeg, vores professioner blev ligesom, altså de blev formet derude i ødemarken, ikke? Altså Eske, vi fandt jo mammutstødtænder, der stod op af, og knogler, der stod op af brinkerne, ikke? Altså, og Eske, han hev med hjem og begyndte at lave analyser af dem, ikke? Og jeg blev dybt fascineret af de her spredte møder med den indfødte befolkning, ikke? Og derfor bliver det jo også til mange flere ekspeditioner. Ja. Det vi skal snakke om nu, det er jo ligesom den første af de store ekspeditioner, men den bog, vi har lavet sammen, den handler jo om en hel række af store ekspeditioner, du er på. Præcis. Jeg har jo aldrig været i Sibirien selv. Jeg er stadig til gode, men så på en eller anden måde, så har jeg jo alligevel i løbet af det sidste halvandet år, der har vi jo siddet og haft adskillige meget lange samtaler, hvor du har fortalt om det her, der mødte jer, da I kom derover. Ja. Hvis vi tager det her med landskaberne deroppe. Jeg har jo allerede været inde på, det er et meget øde sted. Ja. Der er ikke mange mennesker, man render ind i deroppe. Men landskaberne, kan du prøve at beskrive dem? Man kan jo sige, at vi befinder os jo i områder, der tilhører både den arktiske del af verden og den subarktiske del, ikke? Så man kan sige, grundlæggende set, så er det sådan, at når du starter op i Ishavet og går ned sydover, så er det første, du møder, det er jo tundra. Altså det vil sige, det her golde landskab, som hvor der ikke kan gro noget andet end måske lidt dværgbirk og noget krat, ikke? Men så når du når trægrænsen, det gør du jo sådan, altså i hvert fald i princippet omkring polarcirklen, det svinger lidt forskellige områder, hvornår trægrænsen nås. Men så kommer man jo ind i den sibiriske urskov taigaen, som jo fylder enormt meget, ikke? Og som jo i virkeligheden, altså selv de svenske skove, er jo en del af hele det her taiga-bælte, som strækker sig rundt om verden, ikke? Og der kan man sige, der er det jo, fordi vi stadig er meget højt nordpå, så er det lærketræer, og de er ikke tykke. Altså det er sådan tændstiktynde lærketræer, det er faktisk en labyrint, skal man næsten forestille sig, af lærketræer. Det er jo et område i verden med det mest ekstreme klima, hvor der bor mennesker. Altså der er i Omjakon, som ligger der i Jakutien, er der målt minus 82 grader i januar måned, ikke? Og gennemsnit, altså temperaturen kan let i januar og februar ligge på minus 65 grader, ikke? Mens af sommertemperaturerne, altså, og det var jo under den første ekspedition, det var jo om sommeren, der er det jo nærmest ørkenagtig hit. Altså der kan der blive plus 50 grader, ikke? Så der er jo en forskel på højeste og laveste temperatur på over 100 grader Celsius. Altså i det samme område, ikke? Og sommeren er jo ekstremt kort. Altså den strækker sig jo i virkeligheden kun juli
Altså midten, fra midten af juni over juli, og så lidt ind i august, og så begynder vinteren at komme igen med sne og kulde, ikke? Og I er der om sommeren, I får jeres kanoer i vandet, og så driver I eller retter ud af i lang tid ad gangen, uden at støde på andre. I de omgivelser, kan du prøve at beskrive, hvad det er for noget, I ser? Jamen altså, det er... alle floder i Sibirien løber jo fra syd til nord. Sovjet havde jo på et tidspunkt et fuldstændig sindssygt utopisk projekt om at vende de sibiriske floder, og det må vi takke guderne for, at ikke lykkedes, fordi så havde vi haft den vildeste økokatastrofe i verden. Men altså, de løber jo fra syd til nord, så det vil sige, at vi bevæger os jo, vi starter i Taigaen, altså i det her skovbælte, ikke? Og så i takt med, at vi sejler op mod Ishavet og ender op i Ishavet, ja, så begynder vi at møde tundraen, ikke? Og det, der kan man sige, der skifter dyrelivet jo også, altså i skovbæltet, der er det elstyr, der er ulve, der er bjørne, brunbjørne, og så er der hare og ræve og alt det her. Men når du kommer op på tundraen, så er det rensdyr, ikke, der dominerer, ikke, og polarrev og så videre. Så man kan sige, det ændrer simpelthen karakter, og det gælder også altså de små befolkningsgrupper, som vi så mødte en gang imellem. Der var jo også måneder, hvor vi ikke mødte nogen overhovedet. Men der møder du først pelsjæger, altså jægerfolk, der lever af jagt, altså, og pelsjagt også på sobel blandt andet. Ikke? Og så når du kommer op på tundraen, så er det rensdyrhyrder. Altså, så er det storstilede rensdyrhyrder, ikke? Og I leder jo efter, specifikt efter Yukagen, som Jockelson havde skrevet om i den her bog dengang. Det er jo et folk, som ifølge deres egne myter, så var der jo engang lige så mange Yukagier, som der er stjerner på polarnattens kulsorte himmel. Men sådan er det absolut ikke længere. I vidste jo faktisk ikke engang med sikkerhed, om der overhovedet var nogen. Nej, altså det er virkelig et lille bitte folk i dag. Altså, de tæller omkring 300 mennesker. Det, der er så super interessant ved dem, det er jo, at de er jægerfolk, og de betragtes egentlig som de mest oprindelige indbyggere af Sibirien. Altså, de kan egentlig spores helt tilbage til stenalderen, om man så må sige. Hvor er rigtig mange af de andre indfødte befolkningsgrupper, som lever i området, er jo kommet i migrationer, ikke? Altså, det er blandt andet evener og evenker, og der er rensdyrhyrter, og så sahar, eller jakutter, som man kaldte dem i gamle dage, tyrkisktalende folk, der dominerer regionen. Altså, de er asiatisk udseende, men taler tyrkisk sprog. Og som kom fra steppen, altså de har sådan en mongolsk kultur, kan man sige, mongolsk nomadekultur, og kom fra steppen en gang i 1200-tallet. Ikke? Så det er jo lag på lag af kan man sige, migrationer, der har formet Sibiriens sådan etniske sammensætning. Ikke? Og yukagierne er ligesom de mest oprindelige, kan man sige. Og der er der jo en hel masse der taler til antropologen i dig. Du er jo ikke antropolog endnu på det tidspunkt, men det giver sig selv, du er lige kommet ud af gymnasiet. Ja, præcis. Men der er nogle frø, der bliver sået på det fuldstændig, tidspunkt. Fuldstændig, ikke? Altså, jeg bliver dybt fascineret altså, af de her indfødte folk, som vi jo møder sporadisk i starten. Altså, senere kommer jeg jo til at bo med dem i årevis, men det, der er så fascinerende, det er jo, at de kulturer der kommer jo ud af en helt anden kulturtradition end vores egen. Altså, du ved, der er jo en tendens til, når vi taler ligesom om det arkæiske menneske i Europa og i USA, jamen så taler vi om den gamle græker, ikke? Det er ligesom, du ved, det er ligesom prototypen på et menneske. Men virkeligheden er jo den, at hvad kan man sige, den kulturelle mangfoldighed er jo meget, meget større end det. Og når du kommer op i de her arktiske områder, så er det jo en helt anden kulturtradition. Altså det er en shamanistisk tradition, animistisk, altså forstået som, at det er en forestilling om, at verden er besjælet. Du har omgang med ånder, du altså, slår på trummen i nogle steder, tager du rød fluesvamp og for at møde forfædre og sådan noget. Og det vil sige, at det kan man sige, det er begrebsapparat, som vi har i udgangspunktet, og jeg havde, da jeg skulle møde de her mennesker, er jo ude af stand til egentlig at forstå dem, altså kan man sige, ikke? Og det er jo det, der er så fascinerende. Altså, du bliver virkelig konfronteret med, hvad kan man sige, en radikal andethed, som det jo går op for mig hen ad vejen, at hvis man skal forstå den, så nytter det ikke noget, at du møder dem sporadisk, så skal du leve med dem. Altså, i længere tid af gangen, og det er jo også der, mine ekspeditioner bevæger sig hen. Altså, de går egentlig fra at være sådan klassiske vestlige ekspeditioner, hvor man, altså, nogle hvide mænd tager ud i verden, og du ved, møder nogle indfødte folk, men det ændrer ikke rigtigt på, hvordan de her hvide mænd betragter sig selv og verden, til at jeg bor i årevis sammen med de her indfødte folk, og med henblik på at prøve at forstå deres verden indenfra, ikke? Som jo er det, antropologer gør, kan man sige. Ikke? Og det er jo en helt anden ting. Det er et helt andet projekt, fordi der spiser du med dem, du lærer, altså du hugger brænde, du lever med dem dag ud, dag ind, lever ligesom dem, og over tid så oparbejder du et slags,
men måske det, man bedst kan beskrive som et slags dobbeltperspektiv, ikke? Altså, at på den ene side, så er du jo ud af noget andet. Du er en fremmed, kan man sige. Det kommer du aldrig helt af med. Men du begynder at se verden, eller forstå verden indenfra ud, altså fra deres synspunkt, ikke? Fra deres perspektiv, kan man sige. Og det skaber jo på den ene side nogle fantastiske indsigter, som stiller grundlæggende spørgsmålstegn ved etablerede sandheder, som vi har her i Vesten. Altså, du ved, hvad er forskellen mellem dyr og mennesker? Og ja, fordi når du åbner det, når du slår dig ned blandt dem og lever med dem så længe, som du gør, som du så siger, så åbner der sig en verden. Og den verden, der åbner sig, det er også en verden, hvor ånderne bor. Helt klart. Ånderne er over det her. Ja, ja, præcis. Det kommer vi også til at snakke mere nu om et lille kvarters tid, tror jeg. Der har vi jo, der får vi jo en gæst med her i studiet, hvor Michael Rothstein, religionshistoriker, kommer ind. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig i første gang lige måske at zoome ind, hvor der er en bestemt karakter. Altså, du rejser jo adskillige gange tilbage. Men der er en mand, du møder, gamle Spiridon, som du møder på en af dine senere ekspeditioner. Kan du ikke prøve at... Jo, altså, det er jo under... Altså, Spiridonov, som han hedder, er jo sådan en legendarisk person i det her område, Yukagir. Altså, fordi vi ender jo med at faktisk at møde Yukagirerne, men det er først i 93, og jeg kommer så til at leve med dem i meget lang tid, flere år. Jeg knytter mig op mod flere karakterer, altså personer, og gamle Argolina og andre, der har stor betydning, men en meget spændende personlighed, må man sige, det er jo gamle Spiridon Spiridonov, som er den her legendariske alier, ikke? Og han er jo interessant på mange måder, fordi han, man kan sige, han... I virkeligheden er han også en udfordring for sit eget folk. Altså han lever i skoven hele tiden, brødføder hele landsbyen med sin jagt, har udviklet sådan et intimt forhold med Omolovka-flodens ånd, som er en slags, altså det vi ville kalde hjælpeånd, men som er jo bygger på et, kan man sige, en følelsesmæssig forbindelse mellem de to, altså ånden, flodens ånd, som er en kvinde, og ham. Og de her ånder er jo altså ikke sådan nogle spøgelsesagtige figurer, der ligesom svæver rundt. De er helt konkrete manifestationer. Altså det her, det er en kvinde. De lever i parallelle verdener, kan man sige, som til forveksling minder om vores egen. Og det vil sige, at de bliver også født og bliver gamle og så videre. Og han har mødt hende som ung, og de har ligesom vokset op sammen og udviklet det her intime forhold. Men det betyder jo også, at jeg mange gange, da jeg levede med ham, altså så ham ligesom gå rundt og vi vil sige tale med sig selv. Det gjorde han så ikke, fordi han talte med hende, men altså hvor han ligesom sådan en gammel ægteskab gik rundt og bitchede hende, ikke, og sagde, hvis du ikke giver os noget snart, noget at spise og elstyr, så lad mig skille fra dig, og så skrider jeg sgu ikke, og sådan noget, ikke? Den der forbindelse, han har til åndernes verden, det gør ham jo så til en særlig jæger, altså en jæger med nogle særlige evner. Ja, det må man sige. Og du prøver jo faktisk på et tidspunkt, der kommer du ud på jagt med Spiridon. Ja. Kan du ikke prøve lige at tage os med på? Jo, det der går op for mig ved at være sammen med ham, det er jo, at hele forståelsen af jagt er noget helt andet, end det vi forstår i Vesten. Altså, det går ud på, at dyret skal forføres til at give sig selv til jægeren ud af kærlighed til ham. Altså, det er jo en helt omvendt måde at tænke jagt på, ikke? Og det vil sige, at du skal egentlig transformere din egen krop i elgens billede. Altså, og det gør man til at starte med ved at komme i sådan en svedehytte, hvor alt menneskelig lugt bliver banket ud af en, og man bliver banket med birkeris, så ens krop kommer til at dufte af frisk birk, som elgen godt kan lide. Og så iklæder man sig i hvert fald i princippet smukt tøj, fordi man skal forføre den her elg, og man tager ski på, som kan imitere lyden af en elg, der bevæger sig i sne. Og mestrer man den her jagtteknik, hvilket gamle Spiridon gør til perfektion, så ser man faktisk, at elge kan komme af sig selv, altså ud af skoven. Altså han kan ligesom imitere bevægelserne af en elg, der bevæger sig i sne. De kommer ud, og han kan skyde dem, ikke? Og det ser du faktisk. Det ser jeg. Hvordan ser det ud? Jamen, det ser ret magisk ud, det må man sige, fordi man kan se hans måde at bevæge sig på lige pludselig begynder at ændre sig, ikke? Altså, han kan se sporene, at den er i nærheden, ikke? Og så begynder, altså, så vralter han ligesom frem og tilbage på de her ski. Og lige pludselig så kommer elgen ud, og så skyder han den, ikke? Altså, det er nærmest magisk, ikke? Og jeg havde jo også hørt historier om, at han ligesom på et tidspunkt havde fået en el ind i lejren til ligesom bare nærmest som sådan en tamhest at gå rundt og lægge sig foran bålet, ikke? Og det, der går op for mig, er egentlig, at Spiridon opnår jo en slags shaman-status, kan man sige. Altså, en shaman er jo normalt noget, man forbinder med en person, der bliver kaldt af ånderne,
bliver enormt syg, bliver taget, altså imens man, shamanen i det her kald ligger og ved at dø af sygdom, så bliver vedkommende taget ned til underverdenen, hvor mange gange så bliver, altså meget brutalt i virkeligheden, altså bliver ligesom kødet reddet af knoglerne, og koglerne bliver kogt, og så bliver skelettet sat sammen igen, måske med et ekstra ribben. Og så hvis shamanen ellers overlever det her, så vender han eller hun tilbage og har evnerne, altså alle de her evner til at kommunikere med dyr osv., er blevet givet over en periode på nogle få dage. Ikke? Men, og det er en måde at få den her særlige forbindelse til ånderne, men du kan også få den, ligesom Spiridon har gjort det, altså at opnå samme status. Han har jo så bare gjort det igennem et helt liv, kan man sige, igennem det at leve ude ved den flod, du ved, lære dyrene at kende, mestre jagtteknikker, som jo både er rent lavpraktiske, men også har de her magiske aspekter, ikke? Og opnå den her enorme, kan man sige, evne til at styre, hvad kan man sige, dyrene omkring sig. Ikke? Og der er jo noget virkelig interessant, og det er noget, vi snakker en del om i, eller som vi snakker en del om under vores samtaler, som er blevet en vigtig del af bogen. Det er det her med, at hele den her relation til ånderne, og hele den åndeverden, som vi finder i den her del af verden, er i virkeligheden et meget, meget lavpraktisk. Det er meget lavpraktisk. Altså, det er jo, altså i virkeligheden bunder, altså den jagtteknik, der gør, at du kan få elden til at komme ud, bunder jo ind i et par ski. altså et par ski, der er betrukket med lægskin fra el, så du kan imitere lyden af el, der bevæger sig i sne, ikke? Og så handler det om at kunne kontrollere sin krop, men det er, altså, og det er sådan, man kan sige, det er jo et meget godt billede på hele den animisme, altså vi har jo sådan en tendens, når vi taler ånder og sådan noget, så er det sådan noget abstrakt noget, ligesom vi sidder og taler om nu, du ved, ikke, og er der ånder, er der ikke, og ja. Sådan er det jo slet ikke derude, du kan slet ikke have den samtale, altså, fordi det ligger i praksis, det ligger i det, folk gør. Altså ikke i nogen, altså når de sætter en fælde, så er det altså på den ene side er det jo en konkret handling, der handler om at, altså noget meget sådan kan man sige lavpraktisk, ikke, altså at man sørger for at dyret går i en bestemt retning og går ind i fælden, men der er også det her magiske element i det, ikke? Der er et spirituelt element i alle de handlinger man gør, så man kan ikke have den her abstrakte samtale. Jeg prøvede jo også med Spiridon, altså du ved ikke sidde op ad bakke som antropolog, når man kommer der med sin fuldstændig og alle sine fine spørgsmål fuldstændig, ikke? Og han kiggede jo bare på mig som om at spurgte, hvad fanden tager du mig for at være et barn eller hvad, ikke? Så det er jo altså det, og det gør, det er jo at det, hvis du vil forstå den verden, så bliver du nødt til at leve i den, du bliver nødt til at leve med dem. Og du bliver nødt til selv at være ude og jage. Og i virkeligheden, meget af den viden, du får, er jo noget, der inkorporeres igennem din krop. Altså man kan jo sige, altså sådan ikke sproglig i virkeligheden, nærmest. Ikke? Altså at du bliver nødt til at bruge din egen krop som omdrejningspunkt for at forstå de her andre, den her meget fremmede verden. Ikke? Og over tid, så får du altså et blik, hvor at du selv begynder at drømme, og du begynder selv at se ånder, og du begynder selv også at mestre de jagtteknikker, ikke? Og det er jo nogle syrede fortællinger, når når du sidder og fortæller dem til mig nogle af de historier, du har ikke bare ved din ophold blandt yukagirerne, men også ved chukterne, som du besøger eller lever blandt i flere omgange i Kamchatka, altså også i det nordøstlige Sibirien, men i et andet område. Der har du jo forskellige oplevelser. Der er et ord, vi ligesom bliver ved med at vende tilbage til, hver gang vi snakker om det her med ånderne, og det er det her med spejle. Der er noget med spejle og spejlprincippet, som er vigtigt at forstå. Men det er fordi, at den her animistiske verden, og det er jo interessant, det er jo ikke kun Sibirien, altså i virkeligheden så kan man tale om det shamanistiske kompleks. Det er aldrig blevet undersøgt, desværre. Altså jeg har selv prøvet at få forskningsmidler til at gå, men der er ikke nogen, der vil betale for det. Men det er dybt interessant, fordi i virkeligheden så strækker det her shamanistiske kompleks med den her spejlverden, den strækker sig fra Sibirien, over hele Sibirien, over det nordlige Skandinavien, hos samer osv., over Grønland, ned gennem både Nord- og Sydamerika. Der har du grundlæggende set den samme opfattelse af universet, kan man sige. Ikke? Og den opfattelse går jo altså på, at åndeverden er en fraktalverden. Altså det vil sige, det er i virkeligheden fraktaler og selvidentiske kan man sige, strukturer. Så det vil sige, det er kopier af vores verden. Altså folk lever ligesom, ånderne lever ligesom vi gør, men man kan sige, men spejlvendt. Altså ligesom når du kigger dig i et spejl, ikke, så er der vendt op og ned på venstre og højre og byttet om, ikke? Og op og ned, og sol og måne, og så videre, ikke? Så det er spejlverdener, og det gør, at når du møder væsener fra den anden verden, så kan man sige, så vil de ofte måske tage helt groteske former, altså det vil sige,
De kan, altså, du ved, det kan være, at når du ser dem, at de ligesom har, altså knoglerne ligger uden på kroppen. Altså, i stedet for, at der er hud, så er der kød, ikke? Fordi alt er vendt på hovedet. Men fra det åndernes eget perspektiv, der er de mennesker. Altså, de mennesker. Og vi, og de vil se os i udgangspunktet som sådan nogle groteske, i sådan nogle groteske former, ikke? Altså, det bedste billede på det er faktisk den her populære film, der hedder The Others, tror jeg, den hedder, med Nicole Kidman, hvor det går, altså man følger hende, der går rundt i et hus, og hun tror, der er spøgelser. Og så finder man hen ad vejen ud af, at i virkeligheden så er hun død. Hun er den døde. Og det, hun betragter som sådan nogle spøgelsesfigurer, det er i virkeligheden de levende, der forsøger at komme i kontakt med hende. Ikke? Altså, det er den type verden der. Så det her omvendte princip hele tiden, og det skinner jo også igennem i, jeg ved, da du lever blandt Chukta, der får du en mulighed for også at overvære en begravelsesceremoni på et tidspunkt, hvor man får alle mulige forskellige ting med sig. Ja. I den her rejse, man får over til den anden. Præcis, ikke? Og der, hvilket man jo også altså, finder hos de gamle grækere og alle mulige andre steder, det er nærmest en universel princip, altså at alt det, du lægger ned i graven til den døde, skal være i miniatyr. Fordi spydet skal være i miniatyr, du ved, skindstøvlerne skal være omvendt, altså venstre bliver højre, og højre bliver venstre, osv. Og det er jo fordi, at i den næste verden, der er det, der er småt, bliver stort, osv., ikke? Ja. Ja, man får simpelthen, man bliver jo begravet med en lille bitte ske af birketræ, hvor man får sådan et stykke harpiks, som man kan give til de her døde, man møder. Ja, ja. Og det er jo så meningen, at den skal blive stor på den anden side. Ja, det bliver jo et stykke tyggegummi, sådan harpiksen er jo, hvad kan man sige, den førindustrielle verdens tyggegummi. Altså, når du giver den døde, så spørger, altså de jo døde mennesker, altså forbindelsen til de døde er jo ikke en økonomisk forbindelse, selvom det er det, mange antropologer og sociologer osv. altid vil gøre det til, som om det er sådan et udvekslingsforhold. Det er en emotionel forbindelse, som vi selv kender. Mm. Altså, du ved, hvis der er nogen, vi har holdt af, der er døde. Og de døde er derfor farlige, fordi de jo har et ønske om at bringe, altså de ønsker om at være sammen med deres levende slægtninge. Fra deres perspektiv er de jo de levende, ikke? Så de kan finde på jo, altså, og kan man sige, hive dig over på den anden side ved at slå dig ihjel. Og de kan også finde på at spørge, når den døde, som møder de døde, som betragter sig selv som levende, så kan de finde på, den døde finde på at spørge, hvad sker der der i, du ved, i de levendes verden og sådan noget. Og så for ikke at sladre, så stikker man et stykke harpiks i kæften på den her, så han kan stå og tykke i stedet for at komme med alle mulige spørgsmål. Ikke? Ja. Nu er der sket det hyggelige, at vi har fået selskab her i studiet. Velkommen til dig, Michael Rothstein. Tak skal du have. Forskningsprofessor, lektor og religionshistoriker. Så det du kommer ind på det helt perfekte tidspunkt i den samtale her, må man sige. Hvor vi jo blandt andet har været på jagt med yukagierne, med gamle Spiridon, som altså, havde nogle helt særlige knep, han benyttede sig af. Michael, du har jo arbejdet rigtig meget gennem mange år med ritualer og forestillinger. Penan-folket på Borneo især de sidste mange år. Mm. Du har også været med på jagt, har du ikke det? Okay, jo. Ja. Altså, jeg føler mig så godt hjemme her i det her, fordi selvom mine erfaringer har en anden karakter, så er det er sgu det samme. Altså, det er det samme fra A til Z, og det du sidder og taler om her, Arne, om hele det her perspektivisme-kompleks, ikke? Som nogle sydamerikanske antropologer for alvor opdagede i slutningen af 80'erne, og som vi alle sammen har taget til os i dag, fordi det bare er sådan. Vi kan se det, ikke? Mm. Det går altså også ned i Sydøstasien, og ned og banker ind i regnskoven i Borneo, hvor jeg har været på feltarbejde nærmest årligt indtil covid lagde os ned gennem 15 år. Mm. Så jeg har rigtig mange erfaringer med det, og så tænker jeg på, altså du er verdensberømt for din røverhistorie, ikke? Jo. Og jeg tror, det er noget, der vokser ud af den der felterfaring, ikke? Jo. Fordi så tænker jeg, nå ja, altså, jeg kan faktisk godt være med her, ikke? Jeg kan godt fortælle lidt også om dengang, jeg måtte flygte for livet, eller dengang, jeg var faret vild, eller hvad det nu måtte være, ikke? Nu dør man sjældent af kulde i regnskoven, men altså... Men, der er sikkert, der er andet, man kan... Der er andet, man kan... Jeg vil sige, der er nogle kontraster her mellem Sibirien og... Men det der med at komme ud i verden og møde det, som er inderligt anderledes. Altså, jeg bruger med vildt udtrykket inderligt, altså, fordi det er sgu... Det er sådan dybde anderledes, ikke? Ja. Ligesom man kan være dybde forelsket eller sådan noget lignende, ikke? Så kan man opleve noget, der er sådan, at dybde anderledes. Hvad fanden er det, der sker? Og der får man sig selv i hovedet i en vis forstand, ikke? Altså, man opdager sig selv i møde med det andet, og det er på den ene side set naivt og helt selvfølgeligt, og ja, come on, ikke? Men det er jo meget det, som jeres nye bog handler om, i meget høj grad, ikke? Jo. Altså sådan et roadtrip ud i verden og ind i sig selv, sådan, ikke? Jo. Og det er sgu rigtigt, altså.
Ja. Det er sgu rigtigt. Man bliver en anden af det, og det er også derfor, som jeg sagde til dig forleden dag, ja. Det er sgu så trist, at ja. De fleste antropologer i dag studerer børnehaver eller managementstrukturer i store virksomheder eller sådan noget lignende. Ikke? Altså, har du været bevidst om det her, at du skulle ud for at gøre de her erkendelser, eller er det noget, der sådan falder på plads undervejs? Nej, det er noget, jeg opdager undervejs. Altså i mit tilfælde, der er udgangspunktet faktisk lidt det modsatte af Rana og Eskes. Fordi jeg ville godt læse antropologi. Jeg havde været for doven i gymnasiet, så min karakter var lidt for lav. Jeg røg ind på religionshistorie, det har jeg aldrig været ked af. Jeg startede med oldtidens Egypten, ikke, og er nu havnet på Borneo. Det er, som det skal være. Men jeg skulle finde et specialområde, da jeg var blevet færdig som magister i 89. Og der var ingen, der på det tidspunkt havde kigget nærmere på det, man kaldte de nye religiøse bevægelser. Nej. Og nye religioner og den slags, som var overalt i samfundet, som blev diskuteret. Det var før, det blev en folkesport at have islam. Det var dengang, man havde de nye religioner i stedet for. Ikke? Så jeg tænkte, det kaster jeg mig over. Det brugte jeg så rigtig, rigtig mange år på. 15 år eller sådan noget lignende, før jeg hoppede over i det andet. Ikke? I den periode, der måtte jeg jo hele tiden eksotisere de mennesker, jeg mødte, fordi så står man over for et medlem af Scientology, og så tænker man, hold kæft, han taler det samme sprog, som jeg gør, han spiser det samme mad, som jeg gør, han går klædt i det samme tøj, som jeg gør, han holder med det samme fodboldhold, han holder ferie på Mallorca, eller hvad ved jeg, ikke? Jo. Og så er han i øvrigt Scientolog. Så jeg skulle hele tiden eksotisere de folk, jeg snakker med. Ikke? Da jeg mødte den anden verden der, fordi jeg tænkte, det her, det begynder at være lidt flat, så var forholdet jo det stik modsatte. Ja. Der var absolut intet, der matchede det, jeg kendte selv. Altså virkelig intet. Så der var øvelsen den modsatte. Der måtte jeg på jagt efter det fællesmenneskelige. Hmm. Og det giver altså nogle helt formidable feltarbejdsoplevelser, fordi så står man midt i morasset og langt væk fra alting, og opdager andre mennesker som mennesker. Ja. Og så kan man glæde sig over både fællesskabet og de mange forskelligheder, ikke? Ja, som Rane var inde på, så er det jo så gennem, det er jo primært gennem erfaringerne, de fælles erfaringer og livet, man har iblandt de mennesker, mere end det måske er igennem de interviews, man indsamler, fordi at de vigtigste oplysninger får man måske ved. Når man for eksempel er med på jagt, jeg læste noget om en af de jagter, du har været på, og jeg læste om fugleoraklet, det synes jeg var fantastisk. Kan du ikke prøve at forklare, hvordan det fungerer? Jo, altså, de her folk, jeg arbejder med, eller hovedsageligt arbejder med, de lever traditionelt ledet som jæger og samler i sådan små overskuelige grupper på maks 30 individer. Og de bor altså midt i regnskoven, og det vil sige, at hele deres verden er regnskoven. De bor ikke i regnskoven, hvis man spørger dem selv. Deres sprog formulerer det anderledes. Altså, de opfatter sig som en del af regnskoven. Mm. Altså, der er stor forskel på at bo i den, ligesom at gå ind i den, nu er jeg i den, og så på at ligesom være med til at konstituere selve fænomenet regnskov. Ikke? De er... Er det fordi skoven simpelthen er verden? Eller? Skoven er verden, og det ord, de bruger for skoven, er det samme ord, de bruger for verden. Mm-hmm. Så der er et fuldt match der. Ikke? Og det er som om skoven, den hele tiden kommunikerer med dem. Altså skoven er et kommunikationssystem, simpelthen. Ikke? Og det vil sige, uanset hvad der sker, så betyder det noget. Der er ikke noget, der er vilkårligt. Skoven er ikke natur. Skoven er kultur fra A til Z. Alt har betydning. Det der med at kalde dem naturfolk, det er den største misforståelse. Altså, det hele er kultur for dem. Ikke? Det hele er samfund. Det hele er levende væsener, som man er i dialog med på den ene eller den anden måde. Mm. Og fuglene, en håndfuld fugle i hvert fald, de betyder så noget i kraft af deres flugt eller de lyde, de afgiver. Og man ved, hvilken retning man skal gå, hvis fuglen flyver fra højre mod venstre. Og man ved, hvornår man skal stoppe dagens vandring, hvis den flyver fra venstre mod højre. Og hvis man hører den og har set den i kombination, så betyder det, at jagten skal gå i den retning i morgen, og hvad det ellers måtte være. Det vil sige, at skoven er med til at forme det sociale liv. Mm. Og man har selvfølgelig diskuteret, hvad fanden skal det gøre godt for. Og mit bud på det er, og det er i virkeligheden en gammel idé, at oraklet her tvinger de her folk ind i et form for tilfældighedsmønster. Mm. Fordi fuglene flyver ikke efter et særligt system, og man registrerer dem ikke efter et særligt system. Tilfældighed er det bærende her, ikke? Mm. Og den tilfældighed forhindrer dem i at tænke alt for rationelt og alt for målrettet, og derfor for eksempel at jage det samme sted hver eneste dag og udtømme ressourcen i det område. Mm. Mm. De bliver tvunget ud på vandring. De bliver tvunget til at sulte af og til. De bliver tvunget til at fare vild af og til. De bliver tvunget til at være forvirret. Mm. Til gengæld så bliver de forhindret i at slide deres ressourcer op. Mm. Men jeg gad egentlig godt spørge dig, Michael, fordi altså, du må jo også, når du har ledet med de her mennesker, ikke, så må du gøre dig nogle erfaringer, der appellerer til, kan man sige, det her supernatural, ikke? Altså det her,
hvad kan man sige, altså hvor rationaliteten, vores måde at rationalisere ting, som du lige har gjort, og det er jo fint nok, fordi det gør vi jo som videnskabsfolk, men altså hvor at den på en eller anden måde bliver sat på prøve, og hvor at i en eller anden forstand, altså du må have oplevet noget, der ligesom ligger uden for, kan man sige, hvad vi kan forklare ud fra en stringent logik, ikke? Eller om ikke andet, opleve noget, hvor at hvis du forsøger at forklare det ud fra en stringent logik, så må du føle eksistentielt, at du gør en eller anden form for vold på dit, på noget, en erfaring, du har gjort dig. Har du ikke det? Ja, jo. Altså i hvert fald noget, der snærper dig henad. Altså jeg er jo en forbandet rationalist. Altså der er simpelthen ikke plads til guder og ånder og spøgelser. Nej, og nisser og trolde i mit liv. Det er, altså, de er der simpelthen ikke. Jeg har lagt mærke til religionshistorikere det generelt. Ja, mest antireligiøse mennesker, jeg nogensinde har mødt. Nej, du må ikke. Jeg vil sgu ikke have det siddende på mig. Ikke antireligiøse. Ah, okay. Men er religiøs. Ja, er religiøs. Ja, altså, ikke anti for fanden. Jeg bruger hele mit liv på at jeg opfatter religion som noget almenmenneskeligt, som vi alle sammen har i os og kan aktivere. Ja. Det aktiveres bare ikke hos mig. Alle mulige følelser aktiveres. Ja. Alle mulige og stærke følelser, og det vil jeg meget gerne fortælle om. Men det bliver altså ikke til en fornemmelse af, at der skulle være noget om snakken. Ja. Den ligger på et andet niveau, som for mig er præcis lige så stærkt, eller lige så vigtigt. Mm. Altså, jeg skrev bog for nogle år siden om de her penaner, ikke? Sådan 500-600 sider, bum, en mursten her om mit arbejde gennem på det tidspunkt 10 år. Mm. Og der er ikke mange, der har givet forhold til den bog, men nogle enkelte har, ikke? Og de har hæftet sig ved, at jeg på side, 152 eller sådan noget lignende, skriver på en halv side, at hvad jeg har oplevet sammen med penanerne har givet mig en bedre forståelse af religion, end jeg har fået i nogle andre sammenhæng. Og at jeg har været tættere på en forståelse af dem som mennesker, end jeg har været på at forstå andre religiøse mennesker nogensinde. Mm. Og det, jeg skriver om der, og som folk har bemærket og sagt, nå, hvad mener du så med det? Ikke? Det er simpelthen, at deres religion er, efter mine begreber, dybt, dybt meningsfuld, når man er til stede sammen med dem, der hvor de hører til. Mm. Den fornemmelse kan jeg ikke få, når jeg sidder sammen med muslimer i en moské, eller sammen med kristne til en søndagsgudstjeneste, eller sådan noget. Overhovedet ikke. Mm. Altså, jeg kan simpelthen ikke nærme mig det. Det kommer ikke. Men midt i regnskoven, når man hører de mærkelige cikader, og de der underlige dufte, de vælter ind foran ens næse, og man sidder der og spiser et skældyr, som er fredet i klasse A, eller sådan noget. Og verden, den bare er mærkelig, så bliver ånderne meningsfulde. Ja, men det giver det ret i. De bliver ikke virkelige for mig, men de bliver meningsfulde. De bliver meningsfulde som sproglige kategorier, som symbolkategorier, som noget, man kan tænke og føle med, som noget, man kan erfare. Men jeg forstår det hele inden for rammerne af den samme pæne akademiske dannelse, som jeg... Altså, det er meget interessant, altså, fordi for mig, der kan man sige, har jeg trods alt gjort oplevelser, der springer de rammer. Og dermed ikke sagt, at jeg forsøger at videnskabe... Altså, du ved, det, mange af de... kan man sige, sådan religiøse oplevelser har jo ikke nogen, jeg skriver om videnskabeligt, egentlig. Altså, det er sådan noget, jeg skriver om i sådan en bog, som Tommy og jeg, ikke? Fordi der er der et rum for at kunne tale om det, ikke? Fordi det ikke er noget, der skal diskuteres videnskabeligt. Men jeg vil sige på den måde, at altså, nogle af de oplevelser, jeg har haft, altså, hvor jeg møder ånder, var jeg ved at sige. At der kommer jo en ånd og banker på dit. Ja, for eksempel, ikke? Altså, den kan vi måske lige tage. Ja, men altså, for eksempel det der med, ja, altså, der er jo mange af den slags oplevelser, men altså, en af dem er jo, at vi har lige brændt en fyr, der hedder Vøgen, fordi han er blevet knivstukket blandt tjukserne, og han er blevet brændt med dødstragt og spyd og hele mulvitten der, og så har jeg godt nok taget noget rød fluesvamp, det må jeg indrømme, fordi det gør alle... Så det kan jo forklares på den måde, men så om natten, så vågner jeg simpelthen ved, at der bliver banket på min dør, ikke? Og jeg spørger, du er der på russisk, hvem der? Og så hører jeg, altså jeg ser klokken er sharp 3, så siger jeg, hører jeg derudefra, etter jeg er vøgen, ikke? Og jeg tør sgu ikke åbne, og det skal jeg heller ikke, fordi det er faktisk ret, det er ikke godt, at den døde render rundt der. Men hvad hedder det? Og selvfølgelig så kan man jo altid forklare det ved, jamen du har det eftervirkninger af den her røde fluesvamp, ikke, som du er høj på. Og det er muligt, at det er det. Men at reducere, altså, men når jeg så fortæller det blandt de indfødte, ikke, så er de jo helt op at køre. Jamen han har været der, ikke? Og på en eller anden måde vil det ikke bare være, altså det vil ikke bare lave en, altså kan man sige en forkert forskydelse og forklare det væk i forhold til det at forstå den indfødte verden. Det vil også udøve en slags begrænsende vold på min egen erfaring, hvis jeg
hvis jeg ligesom sagde, at det er jo selvfølgelig bare fluesvampen, der har virket. Ikke? Vi skal også forstå det her rigtigt, og det har vi jo vendt tilbage til mange gange også i de samtaler, vi har haft. Man kan jo ikke få dig til at svare direkte på den her, så tror du på ånder, eller tror du ikke på ånder? Nej. Altså, fordi det er ligesom ikke det, der er din tilgang til, men du insisterer jo i hvert fald på, at der er nogle erfaringer, du har gjort, ja, det er det, som ligger uden for det, der umiddelbart er. Det er det ikke, og det er også fordi, at tro er i virkeligheden noget, der knytter, altså nu kan vi jo også spørge Rustein der, men altså tro efter min mening er jo et begreb, der knytter sig til verdensreligionerne og kristendommen og noget med inderlighed og sådan nogle ting. Tro er ikke det centrale spørgsmål for de folk. Altså man kan sige, det er, altså religion her er i virkeligheden rituelle teknikker, magiske teknikker til at få ting til at ske i verden. Altså det er teknikker, som vi ikke vil anerkende som værende kausale, men de bygger på en forståelse af kausalitet, som, altså, som er en anden end den, vi normalt forstår ved det. Ikke? Men det er jo teknikker. Altså, folk er hamrende ligeglade med spørgsmålet om tro. Ja, det er min erfaring, ikke? Nej. Altså, og derfor så kan man sige, det der spørgsmål om, tror du, og jeg vil give dig ret i, altså, at den væsentlige forskel er også, når vi sidder her i sådan et rum som det her, i København og sidder og taler om det, så lyder man jo fuldstændig idiotisk, ikke? Altså, du ved, hvad fanden er det for en galning, der sidder der og ævler, ikke? Men når du er derude, så er det den helt konkrete følelse af, at landskabet er beboet af væsener af forskellige arter. Nogen du kan se, og nogen du ikke kan se, er jo fuldt til stede, ikke? Altså, det, altså som du selv sagde, i duften. Ja, jeg er sådan set helt enig med dig. Jeg vrider det meget en lille bit smule. Ja. Altså for det første er det rigtigt. Begrebet tro er noget, der er vokset ud af, jeg vil lige sige, ikke engang bare kristendom, men protestantisme. Mm. Vi kan ikke bruge det til en skid, hvis vi forstår religion generelt, og slet ikke blandt de folk, vi taler om her, hvor de som regel ikke har et begreb, der svarer til vores religion, men simpelthen opfatter det, vi kalder religion, som en elementær faktor i tilværelsen. Fuldstændig, lige så selvfølgelig som alt muligt andet. Det er bare noget, der er der. Så det er fuldstændig rigtigt, og det hele er i meget høj grad båret af ritualer, eller den måde, man organiserer sig på, og de verdensbilleder, man har osv. Det er fuldstændig rigtigt. Når det buller på døren der, og du har gnasket fluesvamp, og intellektuelt kan sige, det er sgu nok derfor, men alligevel ikke desto mindre, har en følelsesmæssig, sansende erfaring af, at der var sgu nogen, der bullerede på døren. Ikke? Så er det klart, så har vi to virkeligheder, som ikke behøver at slås med hinanden. Mm. Den ene er det, du subjektivt har erfaret. Mm. Det vil jeg godt acceptere. Den kan vi godt bygge på, fordi det er din verden lige nu. At vi så kan begrunde det med et eller andet, det er skidelig meget. Mm. Det er den rationelle forklaring, som i virkeligheden ikke er særlig interessant. Mm. Derfor er det heller ikke for mig som religionshistoriker særlig interessant, hvorfor mennesker har de forestillinger, de har. Mm. Det er kun, hvis jeg sætter mig for at stille spørgsmålet, hvor kommer en forestilling fra? Mm. Så bliver det selvfølgelig relevant. Mm. Men det interessante er, hvordan fanden virker det? Mm. Hvad gør det ved dem? Mm. Hvad er det for en verden, de færdes i? Ikke? Og det, som I talte om lige inden jeg kom herind, altså hele den der idé om, at verden er en spejling, eller åndernes verden er en spejling af menneskenes verden, og de i virkeligheden lapper over, og vi er lige så mærkelige, som de er, bare fra den anden side, og så videre. Ikke? Altså, det er jo det, der er det spændende. Mm. Fordi vores egen virkelighed, den er jo bare en blandt mange. Mm. Altså, vi rykker en lille smule ind til naboen, så synes naboen af verden ser lidt anderledes ud, og rejser vi til den anden ende af verden, så skifter det fuldstændig karakter. Ikke? Mm. Så det er ikke et spørgsmål om, hvorvidt det er rimelige eller urimelige forestillinger, om de er gode eller onde, eller hvad fanden de er. Det bliver et politisk spørgsmål i virkeligheden. Ikke? Analytisk, der må vi sige, at mennesker har evnen til at opleve det her, til at føle det her. Mm. min personlige evne, ikke? Den rækker altså ikke til at tage munden fuld og sige, halløjsa, altså ånderne findes. Men det kan jo godt være, det er fordi, at jeg bare ikke har den erfaring. Det må jeg altid være nødt til at sige rent logisk, ikke? At der kan ske ting. Mm. Altså, Jomfru Maria kan også åbenbare sig, hvad fanden ved jeg? Jeg regner ikke med det. Jeg regner ikke med det. Ja, nej. Og jeg vil formentlig også kæmpe imod, hvis hun prøver. Men i princippet, ikke? Altså, jeg har det bare sådan, at, altså, og det er bare, man kan sige, det er jo et spørgsmål om, hvad er det for en tilgang, du har som menneske til verden? Altså, er jeg insisterer på at have, blive ved med at have, altså, jeg er åben for hvad som helst. Altså, indsigt kan komme alle steder fra, ikke? Mm-hmm. Altså, og den kan komme, du ved, ved at sidde og læse tykke bøger af de gamle grækere, men den kan også komme ved, at du laver en eller anden personerfaring et eller andet sted, som springer rammerne for, hvad du kan tænke, og du i virkeligheden udvider dit verdensbillede og dit univers på den måde, ikke?
Så det, noget af det, jeg synes er interessant, vi snakkede mange interessante ting, kan jeg godt afsløre, af de der mange samtaler, vi havde. Ja. Men en af de ting, jeg synes var meget interessant, det er det her, fordi lige før, der sagde du noget med, jamen, hvis man er derude, så giver det mening. Hvis man er i de eksotiske omgivelser, i det andet, i den anden verden i forhold til det, man er vant til, så giver det mening. Men der må også være nogle ting, der har indlejret sig i dig, fordi du har jo også fortalt om, at du faktisk har haft den slags oplevelser, også efter. Altså, altså rundt i gaderne her. Altså, nu skal jeg lige sige, jeg er ikke sådan en speciel sådan spirit, altså jeg tror ikke, jeg er sådan, har fra naturens side et eller andet særligt spirituelt gen eller sådan noget. Det er ikke sådan, at du ved, det vælter ind, og jeg står til at spøgelser hver dag og sådan noget. Men jeg har haft mærkværdige spirituelle oplevelser også herhjemme. Især nu er jeg blevet ramt af, altså det var et helt konkret en skilsmisse, som jo er en krise for mange mennesker, og som også var det for mig. Hvor du ved, at jeg så en person med en glorie komme hen til mig og pege mig i retning af, hvor jeg skulle gå hen, og andre sindssyge ting, som jeg i virkeligheden ikke, altså, jeg ikke kan forklare. Fordi man kan jo sige, at de oplevelser, jeg har haft ude i Sibirien, der har jeg haft et indfødt, kan man sige, konceptuelt apparat, jeg kan læne mig op af, og prøve at skabe mening med det, jeg har oplevet i dialog med de mennesker, som tager det dybt seriøst, og som har en verdensforståelse, som man kan læne sig op af. Det, der gør det vildt problematisk herhjemme, når man møder en mand med en glorie, der peger ind i en retning, det er, jamen, jeg har ingen anelse om, hvordan jeg skal forholde mig til det. Og du går ikke rundt og tager ud af svampe her i København. Her kommer religionshistorikeren på banen, ikke? Fordi du lever i et samfund, hvor gloriemænd, der peger i retninger, altså man nærmest kan få ud at grise med dem. Ikke? Det er jo en gammel tradition. Ja. Som formentlig har sine rødder i bibelsk mytologi, men det er jo et fuldstændig selvfølgelig motiv i den moderne religiøse virkelighed i Storkøbenhavn, ikke? At du ikke er klar over, hvor du har samlet det op her. Det er jeg helt med på. Det ved man sjældent. Det er ligesom, du ikke ved, hvor fanden dit ordforråd kommer fra. Det er der bare på en eller anden måde. Ikke? Og du kender ikke reglerne i den grammatik, du bruger. Du bruger den bare ikke. Ja. På samme måde samler vi altså religiøse brokker op, som ligger og rumsterer, og i det øjeblik, de bliver nødvendige, så aktiveres de. Ja. Den der figur, du har, ikke? Nu er det selvfølgelig lidt håndsvagt at sige, at man kan få et svin med dem. Det lyder billigt. Det vil jeg godt trække tilbage. Det var vulgært. Det var vulgært. Men det er jo et fuldstændig almindeligt motiv, som i gamle dage var det engle, nogle gange Jesus selv, ikke? Så bliver det skytsengle, så bliver det ånder. Der er noget teosofi, noget New Age, noget kristendom, noget alt muligt. Det er en del af dit kulturelle register. Jamen, det er ikke et øjeblik i tvivl om. Så du er stadigvæk i en eller anden form for turf, hvor noget gælder, ikke? Jo, men der hvor jeg tror, at vi to, trods mange, at vi er enige på en række områder, alligevel har en væsensforskellighed, det er jo, at selvfølgelig kan man forklare det på den måde, du gør der. Mm-hmm. Altså, og man kan forklare, altså, du ved, det er der mange mennesker, især i New Age-tid, der får alle mulige mærkværdige oplevelser, og du ved, der er folk, der skriver om, de har mødt Jesus, og jeg ved ikke hvad. Men det gør det jo ikke mindre intenst. Nej. For den enkelte. Nej, det siger jeg sgu heller. Og det gør ikke, altså, og ikke bare intenst, men det gør det heller ikke mindre revolutionerende. Altså for det, der gør ved dit hoved, og det gør ved din universforståelse. Det er klart. For det enkelte menneske. Og det forklarer stadig heller ikke, altså kan man sige, hvorfor er det, mennesker gør sig de erfaringer, ikke, som ligger ud over, kan man sige, hvad kan man sige, det er et rent stringent naturvidenskabeligt forståelse af verden, ikke? Men det er jo fordi naturvidenskab ikke er alting. Ja, netop. Naturvidenskaben kan ikke beskrive eller forklare. Lad os bruge eksempel kærlighed. Man er tordnende, bullerne forelsket. Man kan knap nok kende sig selv, ikke? Sæt det lige på en videnskabelig formel. Det er kun en følelsesmæssig erfaring, og jeg nævner det, fordi de fleste mennesker har prøvet at være forelsket, og så forestiller jeg en situation, hvor man er så forelsket, at man er ved at blive sindssyg, og man kan ikke operationalisere det. Ikke? Det. Så siger vi bare, jamen det kan vi ikke forklare, men vi erkender alle sammen, at det er en følelse, der findes, ikke? Ja. Man kan også møde væsener med glorie, der peger i den retning, hvor din fred og din sikkerhed den ligger. Ikke? Og hvor fanden, hvor kommer han lige fra? Ja, så skal vi lege dybde psykologer eller et eller andet. Det er lige meget. Ja. Det er noget, mennesker gør for at være mennesker. Ja, altså simpelthen, men det er jo i sig selv er jo dybt interessant. Men det er ikke naturvidenskab. Vi kan ikke fange naturvidenskab. Men man kan jo sige, hvad gør vi så med det som videnskabsfolk? Ikke? Altså, det synes jeg er sgu interessant, ikke? Fordi man kan gøre det, du gør, som jo i virkeligheden er en klassisk sociologisk greb. Altså, det er jo, at du forklarer det enten ved, enten ved noget biologi og nogle kriser eller et eller andet, eller forklarer det som et kulturfænomen, som bliver brugt som en måde at, kan man sige, understøtte samfundets strukturer og så videre. Ja.
det er jo sådan, det er jo den måde, vi er blevet opdraget på. Det er fuldstændig rigtigt. Fuldstændig. Det er også den jeg måde, altså, jeg opdrager mine studerende. Jeg husker, min vejleder i Cambridge, inden jeg tog til Sibirien, sagde hun, jamen, hvis de indfødte taler om ånder, så taler de metaforer eller symboler. Altså, det vil sige, i virkeligheden, så er det en projektion af det sociale ud på naturen. Ej. Fordi så tilbyder de i virkeligheden samfundets egen kraft, det ved de bare ikke selv. Ej, det er dermed, men dermed, det er altså, men den type, nej, men det er sådan en Durkheimsk forklaring. Ja, det er en basis. Men, men pointen er, uanset om man vælger en biologiserende forklaring, eller hvad man gør, så kastrerer man den enorme, kan man sige, destabiliserende kraft, som ligger i den slags oplevelser. Mm-hmm. Og jeg vil synes, at det var meget mere interessant videnskabeligt at tage den på ordet, tage den seriøst. Altså, i stedet for at forklare den væk, ikke? Altså, du ved, som jo, man jo i virkeligheden gør med de der greb der, ikke? De jo, der det gør man, greb men der. Det var, som jeg sagde før, ja. Det er heller ikke det, der er min intention, og det er ikke det, jeg synes, jeg gør i mit arbejde. Der tager jeg den jo netop for fanden seriøst, forstået på den måde, jeg siger, okay, den er der, den virker i det her samfund, den virker for de her mennesker. Hvad betyder det? Ja. Hvad betyder det for deres liv, for den måde, de tænker verden på, og så videre. Fordi ellers skulle jeg jo som religionshistoriker ikke bestille andet end at bortforklare mit eget objekt. Jeg tror, du skal ud og have en eller anden stærk religiøs oplevelse. Jeg ved ikke, hvor den skulle komme. Der har vi det godt TV-koncept under opsejlen. Banke religion. Ja, ja, præcis. Men altså, jeg synes, at det er jo en voldsomt interessant snak under alle omstændigheder, ikke? Men jeg synes, at man må sige, jeg skal lige spise brød til, ikke? Fordi lad os nu sige, at vi skal gå i kølvandet på folk, der fortæller om sådan nogle ting. Ja, ikke? Ja. Altid og respektere det altid. Ikke? Ja. Men så er der jo ingen grænser. Ja. Fordi alt efter hvilket religiøst system vi har, og alt efter hvor vi er i verden, og alt efter hvilken tid, er der millioner og millioner af forskellige mærkelige idéer og underlige forestillinger og det hele med det andet. Ja. Ikke? Og vi kan jo se nøgternt, ja. Hvis vi går en lidt anden vej, ikke? At af og til, så er det bare noget, folk siger for at spille smart. Ja, nogle gange skal det være et spørgsmål om magt. Nogle gange skal de tjene penge. Man kan se, hvordan myter udvikler sig. Man kan se, hvordan teologier udvikler sig. Man kan se, hvordan folk falder i ekstase med vilje. Ikke? Mm. Altså, der kører sådan en på nettet, som jeg har set så mange gange. Vidunderligt, der er en fyr, der falder i trance, fordi han er under eksorcisme. Mm. En katolske pater står der og driver dæmonerne ud af ham, og han ligger og vrider sig på gulvet, ikke? Mm. Mm. Og så lige pludselig, så ringer hans telefon, og så ophører ekstasen, og så tager han telefonen og kigger lige op på præsten, okay. Og siger, vent lige et øjeblik, og så snakker han i telefon, ikke? Jo. Den slags, hvor det er evident, at der er noget andet på spil end et eller andet. Men jeg tror sådan, bare, hvordan fanden vil du sortere bunken? Jamen, det er det, der er interessant, det er jo, at en af de elementer, der ligger i sådan nogle før kristne religioner, er jo lige præcis at performance, altså, og det vil sige, det vi vil kalde fup, er en del af pakken. Altså, når du ser shamanisme, ikke, så i sådan helt klassisk forstand, så kan det være, at shamanen fungerer, at han stikker sig selv med en kniv og åbner sig selv, og du ved, der er den her berømte med, at du ved, du står og suger sygdommen ud af en, og så tager du en blodig fjer ud, ikke, og shamanen har i virkeligheden bidt sig selv i kinden. Hele pointen er jo, altså, og det er jo den gamle ting, det er, altså i antropologien, det er jo, at du kan ikke, du, altså at performance-delen er en del af pakken. Ja, det er rigtigt. Den er ikke nødvendigvis et udtryk for fake. Altså, der er jo den her berømte Quaicutl-shaman, som Levi Strauss skriver om, ikke? Som blev opdraget hos de hvide, og som tog tilbage til sit folk for at afsløre, at du ved, at shamanisme var en stor løgn. Og som historien ender, han blev den bedste af Quaicutl-shamanerne, ikke? Ja. Fordi altså, det hele den der fake-elementet ja. Er en del af pakken, og det er egentlig vores måde at se i de her meget absolutte kategorier, altså fake og jamen, jeg har heller ikke noget imod, jeg har slet ikke noget imod det der fake i sig selv. Nej. Jeg siger bare, hvis vi skal tage religiøse oplevelser alvorligt for pålydende, hvor går grænsen så for, hvornår den er der, hvornår den er der? Det er kun det, jeg mener. Ja. Jamen, det der fake, jeg synes ikke, der er noget galt i det. Det er en del af gamet. Det er et stort spørgsmål. Jeg tror faktisk heller ikke, vi når hele. Nej, det er ikke nogen, der gør lige forløbigt. Men noget af det, der er i hvert fald er interessant her, tænker jeg, det er nu, altså det er jo dig, der har fortalt din historie til mig i den her bog, og jeg har ligesom skulle få indkapslet også din personlighed på en eller anden måde. Og det der jo er i hvert fald, det er din insisteren på den der åbenhed. Altså man kan sige, når man kommer med som akademikeren, der rejser ud med det akademiske blik, med antropologens blik, så kan man jo godt i hvert fald putte alting i kasser og forklare alting. Men du har jo tværtimod insisteret på, der er lige et citat her, som vi bruger i prologen i bogen, hvor du siger til mig, hvis ikke oplevelserne ude i verden på fundamental vis har destabiliseret ens verdensbillede, så har man ikke været på rigtig eventyr. Hmm.
Præcis. Ja, det har jo været den røde tråd igennem alle de ekspeditioner, du har været på. Ja, men helt klart. Altså, og det er... det handler jo om dannelse i virkeligheden, ikke? Fordi dannelse består på den ene side af, at du skal fordybe dig i noget, du skal fordybe dig i viden. Det er en meget væsentlig del af dannelse, unægteligt. Det ved vi alle sammen, der arbejder på universitetet. Men det kan jo ikke stå alene. Altså, hvis det bare er det, så er det jo et menneske, der lukker dig om dig selv og i virkeligheden farer vild i en egen kulturtradition, ikke? Du skal jo, altså det er jo også det, der er værdien i, at vi tager ud i regnskoven og på tundraen. Det er at blive åbne sig mod en verden, som er helt anderledes. Ja. Og det er ikke, fordi du nødvendigvis skal føle, mener, at den er sympatisk, eller du ved, at vi skal leve på den måde eller noget, men du åbner dig, i hvert fald så længe du er der, mod den verden, ikke? Dine begreber bliver destabiliseret, ikke? Og i sidste instans kan din begrebsapparat, som du kommer hjemmefra, jo ryge i grus. Men det smukke i den sammenhæng er jo, at den verden, du så bygger op, som jo altid vil være en eller anden hybridverden af det, du har oplevet og taget ind, men også det, du kommer med, jamen den vil i sagens natur altid være større og mere rummelig, end den, du forlod. Ikke? Mm. Så det er jo et princip for dannelse og for det at være menneske. Altså, jeg er kommet hjem fra feltarbejde i Brasilien, hvor jeg arbejdede en årrække. Mm. Så rystet og så opløst, at jeg ikke kunne være i min egen hverdag herhjemme. Mm. Altså sjælsrysten, simpelthen. Ja. Ikke? Hvor min kone modtog mig i lufthavnen, og det eneste, jeg kunne, det var at græde. Mm. Så tudede jeg så i en uges tid. Ja. Og det forsvinder jo ikke, for fanden. Det har man med sig resten af sit liv, ikke? Og det kan godt være, at man ikke lige kan se det på en leverpostejsfarves onsdag, ikke? Altså, men det er der jo, ikke? Ja. Så det der med at komme eventyret, det er sgu godt. Vi skal jo snart rundt vores samtale af. Det er næsten ærgerligt. Jeg synes, vi kommer ud af nogle meget interessante spor her. Ja. Men jeg vil godt lige runde lidt af med sådan helt kort rane. Ja. Altså, nu vi har fået skrevet den her bog, som du selv siger, det er jo ikke ligefrem et akademisk værk. Nej. Det er noget andet, vi gør her. Hvorfor har det været vigtigt for dig at få lavet en bog som den her nu? Ja, hvorfor er det vigtigt? Altså, jamen, jeg synes, det har været interessant, fordi det har jo været mange år, altså, hvor jeg har levet det der ekspeditionsliv. Ikke? Ja. Altså, det er jo helt tilbage fra det her på 20 til at blive midt 45, og egentlig har jeg jo også selv haft lyst til at sige, er der en rød tråd i alt det her? Altså, du ved, prøv at skabe et, kan man sige, et biografisk narrativ i noget, jeg har brugt så meget af mit liv på, ikke? Så det er den ene side af det, og så er det jo også, altså i den tid, vi lever i, hvor vi ikke kan tage ud, hvor vi ikke kan gøre de her ting, altså at minde om, at eventyret er der stadig. Altså, det ligger derude og venter, ikke? Og der forhåbentlig er en dag, hvor vi også kan rejse ud igen og opfordre andre til at gøre det. Altså, simpelthen, det er jo det, man virkelig kan sidde og drømme om, når man vender siderne i den her bog. Ja. Som sagt, det er jo en bog, der lige er udkommet. Ekspeditioner hedder den. Det er en ordentlig mobbedreng, hvis man... Med masser af fotos. Masser af fotos i også, ja. Hvis man nu, jeg tænker, før hvis man... digital fotografi. Ja, lige så vidunderligt. Ja, præcis. Hvis man nu tror på julemanden, så kunne man jo ønske sig den i julegave, tænker jeg, for at sådan lige at samle op på vores tema. Og hvis det, man tænker, at det er et problem, at den er så kæmpestor og tung og alt muligt, og det er svært at ligge i sengen og læse den, jamen, så er der også råd for det, fordi den kan jo selvfølgelig også læses på Mofibo. Vi skal runde af for nu. Tak fordi du kom forbi, Michael Rostein. Det var en fornøjelse. Og også tak til dig. Mange tak.